Er I klar til at se setup'et? 2019. Her er det. Ja, så simpelt var det. Tak for at se den her video. Tryk på like, så vi kan lige så godt starte med tastaturet, fordi at, det gør vi bare. Tastaturet er et K95 fra Corsair, og det har en masse lyseffekter og sådan lidt hister her, men jeg plejer egentlig bare at have det på noget meget simpelt, fordi jeg hader, når det her sker. Jeg sidder og holder øje med min computer, så lige... Nej, det er ikke distraherende! Nej, det er ikke distraherende overhovedet, nej! Men det er et fint tastatur, hvor man kan lave en masse kontrol og sådan noget. Der er for eksempel masser af spil, hvor jeg har brug for at trykke på en knap 4.500 gange, så derfor så kan man bruge de her G-knapper til at lade gøre, hvad end man vil. 2 sek, lad mig lige hurtigt lave en makro, der spamklikker. Ja, den klikker til. Jeg kan bare høre det her fra... Ja, den her, der trykker R 345 gange. Musen er en Zoe EC1B. Det skal man helt fin mus, den kan jeg godt lide, fordi den har ikke alle de der... Jeg gider ikke at have 4.000 bullshit knapper på siden af min mus, så den er rimelig god, og den vejer ikke en skid. Og så er den stående på den her Giga musemod, hvor jeg alligevel ikke har nok plads. Og så er det tid til at snakke om elefanten i rummet. Hey dig, ja, du er ikke en elefant, men det er en Stream Deck. Det her, det er bare en masse små knapper, som jeg bruger til at kontrollere stream, når jeg streamer, og ellers så bruger jeg den bare som en... Godt og vel bare mit skrivebord på computeren, fordi så kan jeg trykke på sådan Steam, så trykker jeg Steam, og så popper det op i stedet for at skulle trykke på det med min mus. Men det gør så også, at mit skrivebord er rimelig rent, fordi jeg behøver ikke nogen skrivebordsikoner. Og så bruger jeg den også til at åbne mapper med og sådan nogle ting. Jeg bruger den egentlig til meget. Den er rimelig nice, jeg gør det lidt. Den første skærm herovre til venstre bruger jeg næsten ikke, men det er en 60 Hz, det er derfor jeg ikke bruger den. Den her den er 144 Hz, og den sidste herovre, den er også 144 Hz. Jeg går aldrig tilbage fra 144 Hz, fordi det er fandme flydende. Og så her under min skærm, der har jeg en skærmstander. Bare en joke, det er en PlayStation 4. Den bruger jeg, når jeg skal spille de spil, som ikke er på PC nu. Og så er den slået til min computer med en Elgato HD60 Pro, som er et capture card, som sørger for, at jeg kan vise, hvad den viser op på min skærm på min computer, så jeg kan optage det til jer. Og så, ja, det er egentlig det. Og så er mit bord et hæve-sænke-skrivebord, hvilket er den største grund til, at jeg ikke har skiftet det ud med et hvidt eller sort bord i stedet for. Jannik, hvad er det pis på din væg? Jamen, det er lydabsorberende materiale, som gør, at der ikke er lige så meget ekko i det her rum, fordi det er et rimelig stort rum, jeg sidder i. Was ist das? Das ist ein Headset, ja? Så det her, det er et headset fra det tyske firma Sennheiser, som laver rigtig gode høretelefoner, men de er også pisse dyre. Men det her hedder HD 660S. Og igen, det er fra Sennheiser. Her med min mikrofon, det er en Shure SM7B, og den skal sættes til med XLR, så det... der skal noget til ved siden af også for at få den til at køre. Men det er en meget, meget, meget kendt mikrofon. I har garanteret set rigtig mange folk med den allerede. Det er en kendt mikrofon. Det her det er en lille kasse, der giver lidt ekstra til mikrofonen. Og det her det er en stor kasse, der giver lidt meget ekstra til mikrofonen. Den motherfucker her, det er en mixer. Det er en Rodecaster Pro. Den har sådan en lille skiderik af en touchskærm her, hvor man kan gøre alt muligt hister her. Og så er der Bluetooth endda, så jeg kan sætte min telefon til at afspille, hvad end jeg har lyst til. Og det er også nogenlunde, hvad de her paneler gør. Så når I har hørt mig gøre sådan noget her, ved lykke. Jeg smutter dig nu. Jeg skal til at spille med Minion Masters. Ja, sure. I hope you will win, Luke. YouTube, man, YouTube. Hvor jeg er helt sikker på, at du vinder, fordi du er en god spiller. I'm sorry. Så er det bare mig, der sidder og trykker på mine lille paneler her. Så den sørger egentlig for det meste, der har noget med lyd at gøre. Både mine høretelefoner og min mikrofon er sluttet til om bagved. Min mikrofon med XLR igen, det er XLR-kabel. Og mine høretelefoner med jackstick. Pas på, teknisk shit incoming. Selve computeren er en selvbygget computer. Jeg har ikke en af de der glaspaneler på siden, når jeg lige taget panelet af, så I kan se, hvor smukt det fucking lyser derinde. Men i selve computeren er der en GTX 1080 som grafikkort, og så er der en i7-6700K fra Intel CPU, og så er der 2 TB SSD, så jeg har plads til alt mit port, og så resten er vel ligegyldigt, 16 GB RAM. Så den kan køre hele målevitten, du. Det skal jeg ikke tænke på. Hey, hvad er det smukke lys, der kommer? Oh my god, det er alt for mange usorterede kabler, det der. Det her, det er en sensor til Oculus Rift, og det er sådan set den, og jeg har også en mere, der står herovre bagved. Hej. Men det er de 2 sensorer, der undrer sig rigtig meget over, hvad fanden jeg egentlig laver, når jeg spiller VR. Hvem er du? Du er fandme ikke mig. Jeg kan lige love dig for, du kraftede ikke mig. Og så når mine naboer skal synes, jeg er rigtig mærkelig, så ændrer jeg alle mine lys til blå. Fordi jeg har nemlig også Philips Hue lys, og dem kan jeg ændre til hvilken som helst farve jeg vil. Og så har jeg også lige en lille bitte Google Home Mini, som jeg kan kontrollere min lys med min stemme og så videre. Hey Google, fortæl mig en vits.
Vidste du, at det er sundt at fejre fødselsdage? Statistikken viser, at den, der fejrer flest fødselsdage, lever længst. Hold din kæft. Jeg bruger den egentlig bare mest til Chromecast og vejret og lys og kalender og Spotify. Og så er der vel også i princippet min stol. Det er en stol fra IKEA. Ja. Så, det var egentlig godt og vel det for den her setup video. Kunne I lide den, så tryk på like. Er der noget jeg har glemt? Nå ja, face review.